Jeg skal bare forparten en lille smule mere ind, sådan fint nok. Sådan en lille bøjning der, ikke også? Hold din venstre ben fremme og højre ben lidt tilbage. Prøv lige at tage en lidt længere ind med forbenene, lige starte som om du vil åbne en volte. Og så fanger du op med højre tøjle. Længere ind, længere ind. Sådan der, tak. Netop. Så skal du holde hende derinde. Og så presser du lige frem, og så lige en lidt lille øgning her på langsiden. Kom. Prøv at øge hende lidt fremad. Og galoppen kommer med. Og cirkelvolden en gang. Og lad hende bare være deroppe, hvor hun er nu. Sænker vi halsen en lille smule. Og tager hende lidt op igen. Uden at næsen render bagom. Og trave, passiv sæde, støt og rid. På det. Lidt frem med næsen. Går vi skråt igennem. Tager en overgang til skridt eller trav og ny galop. Rolig stille og traver. Ny galop, ja, godt. De bliver pæne efterhånden, Tina. Godt. Prøv vi at tage en på langsiden herover. Prøv vi at tage en overgang til trav og så ny venstre galop. Rolig og stille ned. Sådan, helt stille. Og trav videre, ny venstre galop. Lidt tilbage, rigtigt. Vi tager en overgang til skridt. Helt ned i skridten. Brrr. Og så kommer venstre galop, meget kort, afbalanceret, stille og rolig venstre galop. Og ja. En gang til. Man kan godt være en lille smule blødere i galoppen. Næsen er pæn nok, rolig, sådan godt, brrr, stille. Forsigtig, lille halv parade også i skridten. Lige lille halv parade i skridten, før galoppen kommer. Vi prøver at tage en parade over ved skridten først og ned i paraden. Parer. Lægger hende lidt ned med næsen. Lad hende bare gå et par skridt baglæns. Ja, det er fint. Bare lidt baglæns. Kom. Sådan. Ja, det er godt. Og så 2 skridt frem og venstre galop. 1, 2 frem. Rolig stille. Sådan. Ja, godt. Helt forsigtigt. Og trave. Og trave fremad. Og trave til. Og tager vi middeltraven på den anden langside. Tager en lidt tilbage først. Få rytmen. Lægger hende lidt ned med næsen. Får middeltraven. Kom. Rigtig. Og en gang til. Giv så, hvad du har. Retter dig pænt op. Og så kører du bare igennem. Kom. Det kan du gøre bedre, Tina. Kom. Støtter hende lidt i starten her. Kom. Og går lidt til hende. Holder lidt fast. Sådan. Yes. Godt. Rigtigt. Og løfter lidt. Sådan der. Ja, op og i lod. Det er godt. Godt. Og ned igen.
Og væk med hænderne, bare helt sådan. Ja, rigtig godt. Op igen. Sådan, yes. Derud med snuden, ja, det er godt. Og ned igen. Og op igen. Og ikke til.